Hey, det var det derude, og velkommen til endnu en caseåbningsvideo, fordi at det vil I sindssygt gerne se åbenbart. Den sidste video, den havde rimelig meget popularitet, så jeg tænkte, det vil jeg højst sandsynligt gerne se igen, fordi der var også for nogen, der skrev, vi vil gerne se mere, du må gerne lave flere caseåbningsvideoer. Så det er planen om at gøre, og lige inden vi kommer for godt i gang, så kan jeg lige få lov til at se inventory, hvordan den ser ud nu. Den er blevet en del upgraded, som sidste gang, nu kan jeg ikke huske, hvor fuck det var, der var der i, men jeg går ud fra, at vi får opgraderet kniven siden. Vi har fået en god dag. Det er en Huntsman Slaughter, min den er Factory New. Soda han har en sådan, det er også en Slaughter, men hans den er lidt slidt. Og så har vi valgt at lege lidt, og så hans Huntsman, den hedder jo Seeds. Og jeg valgte at kalde min for Goddag. Fordi sådan er det. Men Fire Serpent, den kan jeg ikke huske, om jeg havde sidst. Jeg har faktisk to helte, han har bare lige den anden nu. Men jeg valgte at kalde min for Ildkussen, fordi at det er en Fire Serpent, så ja. Der er kommet en AVP Asimov ind. Vi har også fået en AVP Dragonlord. Fantastisk. Der er sygt mange, der spørger, hvordan jeg har forfattet den. Den har jeg købt af en kammerat. Den er 300 øre værd, og jeg fik den til en værdi for 100 øre. Jeg fortæller ikke, hvordan jeg har fået den. Det er lige meget. Ellers er der også kommet en Cyrix. Vi har fået en Golden Koi. Vi har fået en CZ. Victoria Stat-Track. Vi har fået en M4A via Asimov. En BL5 Stat-Track. Den der Scout, der er Blood in the Water. Jeg finder faktisk ud af hvorfor. Og det anede jeg ikke dengang jeg fik den. Der er en hej på. Jeg hader hej, altså den skal hedde Piss eller et eller andet. Hvis jeg har en idé til hvad scouten den kan hedde, så må jeg faktisk gerne skrive det. Det kunne være sjovt. Jo! Så ved jeg i hvert fald hvordan vi skal starte videoen. Hvis jeg har en idé til et navn til scouten, så skriv det ned i kommentarfeltet. Så kan det være at det er dit morslag der bliver taget med. Og vi har fået en vandkande V2. Det er bare en Water Elemental Stat Track igen. AVP Redline, 5-7 Stat Track. Bada-bing, bada-bing, bada-bo. Ikke så flot kick. Ikke. Det er det der. Ikke. Jeg er ikke engang nok til at contract. Det kan være vi får det, fordi vi skal nemlig til at åbne kasser. Kasser. Vi skal åbne Breakout den her gang. 10 kasser, 10 nøgler. Vi går bare i gang. Vi åbner bare den første, og vi ser hvad der sker. Det sker jo ikke så fandst meget. Det okay, prøv igen, tror jeg. What the hell is going on in here? Lad dig være, du der, mand! Open! Gør det ordentligt, mand! Jeg gør ikke noget. En negiv! Ja! Han lader ikke så gøre længere. Vi prøver bare lige hurtigt igen. Og, men ellers så her i weekenden, der har vi jo været i København til et launch event. Og så, ej, kom nu lidt længere! Kommer lige til at puste noget askebad, nu lader der aske ud over det hele, så jeg rykker lige den lidt. Sådan der. Men nu skal vi åbne kasser. Og vi er i gang med at åbne, jeg kan ikke huske hvad det er, den femte kasse? Jeg tror det er. Den går forbi en masse af alle de gode items. Jeg har kun fået blå piss items hele vejen igennem, mand. Hvor er det fedt. Og vi har fem tilbage. Jamen dog, jamen dog. Jeg vil ikke være tosset med noget lækkert. Bare kom med noget der ikke er blåt, så jeg er glad. Jeg vil ikke kun have blå items ind. What the? What the fuck? What the fuck? What? Oh, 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 oh. Shit! Fuck! Jamen! Oh, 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 oh. Shoot pig! Shoot pig soda! Shoot pig helte! Shoot pig! Oh, oh, oh. Yeah! Yes, man! Yes! What the fuck? What the fuck, man? Nej! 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 What the fuck? Den er fucking smart, men jeg har åbnet en fucking butterfly knife. Jeg har åbnet en butterfly knife. Hold kæft, man. Oh, what the fuck, man? Fuck. What the fuck? What the fuck, man? Battlescar, det er fint. Jeg er ligeglad. Jeg åbnede den. Jeg åbnede en fucking kniv, man. Vi er overhovedet ikke færdige.
nok at jeg kun åbne blå items i løbet igennem, men det er helt fint, fordi jeg har fået Butterfly Knife. Fuck så godt, mand. Fuck så godt. Ja, det er fint. Er den blå? Ja, det er okay, det er okay. Lige tosset. Der er ikke mange, der forstår, hvorfor det er, man bliver så glad, når man åbner en kniv. Men chancen for, at man åbner en kniv, det er kun alt for få procent. Der står så ingen chance for at åbne nogen kniv. Og jeg åbner lige en kniv. Jeg har åbnet 400-500 kasser. Hvis ikke flere, uden at få en kniv. Jeg har endelig fået en kniv. Igen. Og det er en butterfly knife. Jeg har åbnet 300 breakout cases, og nu fik jeg bare. Sidste kasse. Jeg gider ikke engang sige noget, jeg åbner den sgu bare. Yes. Det kan godt være, der er sikkert folk ved spage. Det er en lortig kniv, den på Red Forest, den battleskaren, det er pis, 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 pis. Det kan godt være, at den er fucking grim. Og det er et af lortes genstande, der er en ordentlig køb, der er blevet fucking smadret. Men jeg åbnede en. I er klar over, hvor vildt det er at åbne en kniv. Du skal have så meget held med dig. Og jeg har åbnet alt for mange. Åh! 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 Den er så lækker. Skal vi lige prøve? Lige før vi skal prøve den. Jeg åbner en fucking butterfly, motherfuckers. Hvor var det vi kom fra? Jeg åbner en kniv, det er lækkert. Det er kun case-åbningsvideo nummer 2. Den er sindssygt smadret. Det kan være jeg finder på et eller andet med den her, det finder jeg ud af. Men det er i hvert fald. Der er scouten. Hvis der er nogen af jer, der har nogle idéer til, hvad det er, man kan kalde den, skriv noget i kommentarfeltet. Og jeg vil sidde og lege lidt med den her. Jeg skal lige skrive til en masse fuckhoveder. Ja, ta-ta-ta! Det synes I ses, vi bare ikke. Tusind tak, fordi I gad at se med. Mit navn er Fisk. Hvis I kan lide sådan nogle videoer, så husk at smide et like og en kommentar med, I gerne vil se mere. Sygt! Da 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 da